mig. Morfar! Ja. Hvor fedt. Men der er altså sådan nogle regler. I må lave lige hvad I vil, men I skal. Man skal blive endnu inde i haven, for man kan få vildt store skoven. Nemlig. Jonathan, jeg kan ikke åbne døren. Ærgerligt, så er du nok nødt til at blive derinde. Jonathan! Sofie? Ja? Jeg hedder Jonathan. Jeg leder efter min søster. Skynd dig hjem. Store skoven er ikke et sted for børn. Kan du lukke, Bjørn?